Og baglæns. 2, 3, step og forlæns. 2, 3, 2, 3, 2 og baglæns. 2, 3 og forlæns. Baglæns og forlæns. Jeg kan danse med Maria. Tror hun har lyst at danse. Jeg vil gerne danse med Maria. Tror hun har lyst at danse. Og så 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. De skønneste mennesker kommer. Salsa rytmer, det slås på trommer. Salsa sovs i pot og udrødret. Salsa sovs hækker det guldbrand. Ja, ja, og fyr op hånden. Lad mig håbe, at jeg sige 1, 2, 3. Jeg skal spille lidt musik. Han spiller det der. Så er det jer, der skal lave trumsolo her på trommerne. Kom lige her. Stå rundt og lave sin tromme her. I må ikke starte endnu. Er I klar til at starte? Den er, vi spiller blæserspillet. Det ryger. Er I klar? Så er det jer nu. Og pause. Så er det her. Nico. Sådan der! Og Rico! Halløj, man. Prøv lige at give børn en hånd. De er ret skrappe til det der. Vi skal lige prøve